Ja, og nu kommer René så ned på jorden, ja, med sit rumskib. Så nu vinker han lige farvel til sine venner, fordi han vil ud og se, hvad er jorden for et sted? Og hvad er jorden for en, ja, en planet? Men han hurtigere tilpasser han sig. Han har jo været nogle gange hernede før på jorden, for at se, hvordan menneskerne arbejder her på jorden. Men han er ude og udforske, så nu er han ude i haven, hvor han leger lidt og ser, hvad det er for nogle ting, der er lige her. Det er bare dejligt. Ja, sommeren er der. Ja, og det er også sidst på sommeren, kan man sige. Sommeren er ved at være slut. Ja. Ops, så skete der det. Så røg René sgu ned en lavkage. Hvem har også lige sat en lavkage herude i haven, når René er nu leger? Jeg kan ikke helt forstå. Hvor kommer den her lavkage fra, tænker René så. Meget mystisk. Op, så vælter han igen og siger, nej, nu kan det altså være nok. Han kan jo ikke blive ved med at få lavkage i hovedet, tænker René. Det kan han ikke rigtig forstå, at han kan få lavkage. Men René vælger så at cykle i skole. Vi skal jo lære noget nyt i skolen. Så René ankommer til skolen. Hvor René han så stiller sin cykel. Efter skolen, så skal René selvfølgelig hjem igen. Det er jo lige så lang en tur at komme hjem igen. Ja, for han bor ikke lige så tæt på skolen, som han normalt vil gøre. Så nu vil René hjem. Fordi René har jo også lang vej hjem. René har mange andre ting, han skal. Han skal vide lidt mere om den her planet. Og hvordan at ledes. Så ja, og det er at komme hjem, men nu vil jeg gerne lige ud og cykle lidt igen. Men jeg går ind i sin lade, hvor han ikke har stillet sin cykel, for at gå klar til at cykle en lille tur. Det er jo lidt sommer, og solen er lidt fremme og lidt lun, så derfor har han ikke stadigvæk sommertøj på. Så René her beslutter nu at tage ud og slutte en dejlig god tur. Så René han cykler så afsted. Ja. Han cykler selvfølgelig lige forbi skolen, hvor han lige har været. Fordi selvom han bor langt, så kan han godt lige cykle nogle gode ture forbi skolen. Men nu vil René ind i teltet, fordi han vil ind og lege. Ja. Han har sådan en i teltet, der kan teltet blive meget større, og pludselig så kan man jo være et legeunivers. Ja. En god kage. Og når det er, når man har mange penge og meget millionær, så er det godt med en god kage. Man lever på en dejlig luksus. Bruger et kæmpe hus. Det er dejligt. Altid dejligt.
Han glæder mig, at vinderne store. En millionær. Med mange penge. Det er godt at have mange penge. Og så er man meget, meget rig. Der er venner, som kan komme og rydde op efter en. Det er dejligt. Nå, så er vi tilbage til kontorarbejde. Du må hellere komme tilbage til kontoret, og så vil jeg hellere have lidt sjov. Det går. Ja. Tak for mad. Nu vil jeg videre. Videnskabsmanden skal vi også høre om. Og ja, vi skal have god fest. Ja, jeg er godt nok blevet meget gråhåret. Det er med alderen, du, så bliver man rigtig, rigtig gråhåret. Ja. Så pas på, at jeg ikke bliver for gammel. Nej, når man bliver for gammel, så bliver man helt gråhåret. Det er altså bare ikke lige så super godt. Nej. Jeg kan huske, som ung, at spille vi meget skuespil. Ja, derude. Det er politik, hvor venner jeg har med over. Ja, det er klokken er nu 23.00, du er anholdt sigte for ulovlig gadeuorden. Så opfør dig ordentligt, det er det bedste, når det er politik. Ja, men så går vi også til den. Vi går klar ud på skuden, ud på land. Det er et skib. Sømanden, ja. Yeah. Så vi sejler derudad. Det er godt. Sømand, oh hej, du. Skib, oh hej. Ja, yeah, det er bare godt. Jeg er den farligste gode pirat. Har fint og rigtig godt. Det er fint, når vi er skib. Pirater, vi er blænger. Men pirater har ikke sådan noget tøj. De har mere pirattøj på. Ja. Ja. Yeah. Så er jeg troldmand. I det smidige mugge. Og vi kan trylle. Når vi skal trylle som troldmand, så tryller vi. Med en tryllehat. Ja, der kan vi trulle rigtig meget med en trullehat, så pas på, når vi truller derude. Ja. Så vil jeg sige rigtig godt nytår. Ja. Ja, sådan kan vi også spille. Men vi må hellere komme tilbage til arbejde, selvom det var lidt sjovt. Sjov er godt at have, men vi skal også passe vores arbejde. Det er det vigtigste, når vi arbejder, så der passer vores arbejde. Så nu tror jeg, jeg vil tage min maske på, så ingen kan genkende mig. Ja, vi er nødt her, folk de kommer og tænker om penge. Penge, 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 ja. Dem bliver jeg meget rig. Så vi passer rigtig godt på, når vi går blandt alle folk, så er det rart. At man ikke lige genkender en. Så er det væsentligt rart. Jeg tror, det er bedre med. Så er solen klar til at gå i gang. Nu vælger jeg ud. Selvom jeg har penge nok, så må vi hellere lave noget. Jeg kan ikke stå og vente her i evigheder. Nej, så nu vælger jeg i gang. Ja, og nu går René så ud af teltet. Nu har han været derinde længe nok til sig selv, og vil ud at se lidt tingene.
om verden. Valin vil gerne ud og klatre. Han kan godt lide at gå lidt op og ned og klatre lidt på tagene og sådan lidt andet. Jeg synes, det er lidt hyggeligt at bruge haven til det. Ja, udover så vil han ikke selvfølgelig gå i skole. Prøver ligesom at finde ud af, hvad den menneskerne er og hvad for noget de skole og sådan ting. Han skal lige finde ud af, hvad det var for noget af det med skolen. Men det kommer René hurtigt, og René lærte hurtigt sådan nogle ting med skolen. Og fik hurtigt faktisk nogle venner her på jorden, selvom René ikke kommer her fra jorden. Han kommer jo langt ude for rummet, men det kan René jo rigtig gå og fortælle, at jeg kommer op fra en anden planet langt ude i rummet, og her kommer jeg så. Og skal bare lige ned og se, hvad I går og laver her på jorden. Det kan han jo ikke bare lige gøre. Så René han hopper lidt rundt på trampolinen og nyder det, når René han nu er i skole. Der er de har fået sådan en trampolin ude i haven, hvor man kan komme og hoppe på efter i frikvartererne for lige efter skolen. Sådan han nyder det at hoppe rundt på trampolinen. Så han er også ude og sejle lidt og nyder det. Og ja, det kan han godt lide. Solen skinner, det er jo dejligt varmt, så han kan godt lide at hygge sig med det. Og bare stæs den af. Nyde livet. Ja, men han ringer nogle gange hjem og siger, hvordan det går hernede på jorden. Klart, at han har det godt, og det er skide godt, de ting, René, han nu går og hygger sig med, og har det rigtig godt. Så det kan René godt lide, og han lyder simpelthen bare livet. Ja. Yeah. Sommeren er her, og det synes han, det er dejligt, og rigtig gode venner, og har det indtændeligt okay. Ja. René, han har det bare super. Ja, jeg er ude at cykle sammen med min gode ven her. Ja, min rigtig gode ven. Ja, min fantasiven. Det skal der også være plads til, han fantasiven. Ja. Ja, der sker så mange ting, og i hvert fald i skolen, og nu har han lige lånt ind af skolen, cykler rundt på. Der sker så meget i skolen, så nu er på ture, og der er mange spændende ting, og nu er han så over i skoven, og ja, hvor han cykler der, fordi han skal også hjem, og turen går igennem skoven, for inden han er hjemme. Så det skal han også gerne lige nå. Og bare cykle, men jeg stiller lige cyklen, fordi der er stadig et stykke vej hjem, men han er jo lige nu hygge sig lidt i skoven, før han skal hjem til, hvor han nu kom fra. Da han kom ned på jorden, der kom han faktisk tæt ved skolen, så man kunne se bimen ned. Men der kom så nogen og fandt han ned, og han blev gode venner og fandt et sted, hvor han ikke kunne bo. Det kan han ikke godt lide. Ja, så er man jo herude i den smukke natur og smukke skov. Ja. Og man kan godt mærke, at efteråret er på vej. Fantastisk. Ja. Man skulle ikke tro, at jeg har rigtig mange penge, men jeg vil ikke gå til daglig og prate med, at jeg har masser af penge. Jeg har den her skov her, og måske ikke tro, og så jeg går og hygger mig med det. Og det er godt. Ja. Så sådan er det. Jeg vil gå videre i den her smukke natur og smukke skum. Og så se, om der er anden, der støder på indtil da. Men sådan er det. Nu tror jeg videre. Velkommen til min fest. Jeg holder jo en kæmpe fest i dag. Velkommen. Så skal vi bare ud på dansegulvet og danse til min fest. Yeah. Det er nemlig rigtig godt at holde fest en gang med og danse. Yeah. Rigtig disco-lys. Yeah. Så holder vi rigtig fast. Så om folken kan bare tage nogle drinks og hygge hjem med det, så er vi jo klar til festen. Mere fest, ja. Så mens I holder fast, så slapper jeg lidt af, for jeg har også brugt rigtig lang tid for at få den her fest op og køre. Så endelig så lykkes festen. Så hygge jer med det nu.
Yeah, sådan også dansen. Du, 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 jep, jep. Ja, jeg vågnede, jeg er blevet skidefuld, og så vågnede jeg op efter festen. Og nu er jeg bare bunden her i en mørk, mørk sted. Og jeg ved ikke lige, hvad der skete. Og jeg ved ikke lige, hvem der er ude på noget. Om det er en spøgelse, eller om det er en person, der... Eller om der er bare nogen, der vil lave grin med mig. Man kan i hvert fald ikke komme fri. Og der er ingen, der kan høre mig. Jeg kan simpelthen ikke lige se, hvor jeg er henne. Det er godt nok svært. Jeg har forsøgt at prøve at kalde efter hjælp, men der er ikke nogen, der kan høre mig. Så det er godt nok lidt svært og lidt ondeligt, hvor indtil de er henne. Og jeg kan simpelthen ikke komme fri. Ligesom der er nogen, der bare vil gøre noget, altså skælde sig af med mig og bare sige det. Det. Ligesom jeg bare skal sulte ihjel.